Du er blevet stoppet af politiet for at køre i påvirket tilstand. Du har nu modtaget din dom fra Færdselsstyrelsen, og du er blevet i tvivl om, hvad du skal gøre nu. For tvivl ej. Her er en lille film om de forskellige veje til at beholde eller generhverve dit kørekort. Det første, du skal gøre, er at tjekke, om din dom er betinget, ubetinget eller kørselsforbud. Kig under paragraftegnet. Dette afgør, hvad du skal gøre for at beholde eller generhverve dit kørekort. Er du betinget frakendt, har du stadig dit kørekort. Det første, du skal gøre, er at deltage i et ANT-kursus. Dernæst skal du på borgerservice, hvor du udfylder og afleverer en P23 for at bestille tid til en kontrollerende køreprøve. Dette kan gøres af både dig eller din kørelærer. P23-blanketten kan downloades på vores hjemmeside amtk.dk. Er du ubetinget frakendt, har du mistet dit kørekort, og du må ikke køre bil. Det første, du skal gøre, er at besøge borgerservice og udfylde en P23-blanket, som skal til godkendelse hos Færdselsstyrelsen. Tidligst 3 måneder før din dom udløber, kan du tage et ANT-kursus. Når du har fået godkendt din P23 og gennemført ANT-kurset, kan du eller din kørelærer bestille en kontrollerende køreprøve. P23-blanketten kan downloades på vores hjemmeside amtk.dk. Har du en dom, som hedder kørselsforbud, er det fordi, du maks har haft dit kørekort i 3 år, da du blev stoppet. Det første, du skal gøre, er at besøge borgerservice og udfylde en P23-blanket, som skal til godkendelse hos Færdselsstyrelsen. Når du har fået godkendt din P23 og gennemført ANT-kurset, kan du eller din kørelærer bestille en kontrollerende køreprøve. P23-blanketten kan downloades på vores hjemmeside amtk.dk. Du er nu forhåbentlig blevet mere klar på, hvad du skal gøre for at komme videre. Måske er du klar til at tilmelde dig et ANT-kursus. Det gør du på vores hjemmeside amtk.dk. Har du yderligere spørgsmål, kan du kontakte os via telefon 51 63 36 77 eller skrive til os via vores mail dsv-antkursus@regionh.dk. Vi ses i trafikken.